Hej, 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 vi skal spille lidt gemmeleg. Og jeg støder. Så ja. Som I kan se, så ja. Han er, ja. Men Nickers, han siger bare, når han er klar. Og så, ja. Så kommer jeg ud fra mit skjul. Er du klar? Nej. Er du klar? Nej. Jeg leger bare lige nu. Så tænder du klar? Er du klar? Ja. For jeg kan godt komme ud nu. Klar. Men så fandme lang tid, ikke også? Er du klar? Ja. Jeg kommer nu, jeg kommer nu. Hvorfor har jeg ikke noget? Åh, for helvede! Du har skabt mig kraftigt. Du må ikke slå mig. Nå, men lige spiller nogle runder med. Så. Nej, du bytter vi plads. Ikke også? Mhm. Ja. Der. Nå, Niels, jeg gemmer mig nu. Kan du komme ud? Nej. Hvorfor kan jeg se skud? Nå, det er bare noget, der er i starten, ikke også? Hvor? Det er bare noget, der er i starten. Ja. Nej. Hvorfor det her vindue? Det ved jeg ikke. Og husk, man skal blive der, hvor man har gemt sig. Jamen, jeg har faktisk ikke gemt mig nu, Niels. Yes! Det var så i tjernet. Det ved jeg godt. Ah! Vent, er du med? Ja. Okay. Okay. Ah! Nej, jeg spørger med den. Jeg spørger med den. Okay, ham da. Nej! Jeg spørger med den. Jeg skal ved, at du mister den, ikke?
Jeg smager med den. Sebastian, du må ikke kaste sådan nogle ting, okay? Jamen, okay, så smider jeg mine skudder ud igennem. Sådan. Nu har jeg smidt mine skudder igennem ud igennem verden. Det gør jeg. Jeg mener, Sebastian. Jamen, jeg har også smidt den ud. Hvorfor kan jeg ikke gå tilbage med krummen? Fordi at... Hvorfor kan jeg ikke gå tilbage med krummen? Det ved jeg ikke. Spørg dem, der har lavet banen, ikke også? Det er jo for, så kan ham der gemmer den ikke bare sådan. Ja, det er ikke. Og ingen må gemme sig inde i krummen. Det kan man kan gå derind jo. Men mindre. Hvem er der hvad? Hvis jeg lægger alle steder, ikke? Og du igen. Så tror jeg, at du var Niklas, hvad med det der ildrum? Der ved jeg jo ikke, hvordan man kommer ned. Det ved jeg ikke. Jamen, sig, hvordan man kommer ned i ildrum. Jeg ved ikke. Hvordan kom du så der ind? Jeg tror ikke bedre. Når vi spillede. Når der viste, ja, der viste jeg, hvad for et rum det var. Jamen, så der var ikke, sig, hvordan man kom der ind. Det ved jeg ikke. Hvordan kan du ikke bedre, når du kom derind? Fordi... Fordi jeg er no-clue, og jeg skulle vise dig det. Jeg vidste jo ikke, hvordan jeg kom derind, vel? Jeg skulle have vise dig på en eller anden måde. Nej, jeg gider det. Ja. Er du egentlig uden, ikke? For jeg er klar. Er du ude? Ja. Hvorfor kan du ikke få lige ude bag huset? Så bare lige, okay, men, kom lige herover. Du skal se noget. Hvad skal jeg se? Du skal se noget. Du skal se noget. Jeg dræber dig ikke. Ja. Jeg kommer. Men hvorfor har jeg så meget liv? Niklas, rejt! Jeg har mega meget liv. Kom, vi skal kæmpe. Niklas. Ja, hvis vi kæmper, kom. Jeg har mega meget liv. Hvad fuck kunne du finde mig? Hvor meget liv har du? Lige så meget som dig. Men det må man ikke have. Det ved jeg ikke. Jeg spawner med det. Vi skal dræbe dig så. Niklas, vi laver fight. Nej. Jo. Nej. Jeg mister det jo. Kom nu. Kom nu. Kom her. Hvor er du henne? Kom her. Kan du komme her nu? Nej, det er her, hvor vi skal fight. Skal vi fight det? Okay, så kommer. Kom nu langsomt. Hej. Er du klar? Jeg er samtidig. 1, 2, 3. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ja. Vi står bare så skadet. Hvad er dig? Ja. Vent lige. Hvad skal vi ikke klare på? Hvad skal der bruge til at huske på et tidspunkt? Nej. Nej, det er lort. Har du endelig livet? Nej. Nå, men det var alt for den her video. Er det ikke rigtigt, Niklas? Ja. Ja. Og Niklas, jeg skal lige sige dig en ting. Jeg hacker. Okay. Du skal aldrig hacke igen, okay? Okay. Det skulle man godt lide. Men vi ses i næste video.